Aftenens første galopløb, V4-spillets indledende afdeling. 3 The Survivor går bedst afsted sammen med 2 Too Ferry. Too Ferry indvendigt ved rail svarer op for nummer 3 The Survivor indvendigt der også. Nummer 4, jeg tror 4 Otto sidder med ved kanten der sammen med 5 Terminator. Så har vi lidt tilbage nummer 9 Sir Christian. Vi leder lidt efter 6 Hampton Roads og nummer 7 Merkur. De kommer op forbi publikum her, hvor de snart skal ud på den sidste omgang. Fortsat i fronten 2 Too Ferry med udvendige nummer 3 The Survivor. Vi har 5 The Terminator sammen med nummer 4 Otto, og så er det 9 Sir Christian, der jager sammen med 6 Hampton Roads og 7 Merkur, der at vi for tidligere har set er kendt for de her lidt langsomme starter med nogle forrygende slutspeeder. Foran fortsat nummer 2 Too Ferry. Too Ferry får en gang til The 3 The Survivor sammen med nummer 5 Terminator op og engagerer nu. Vi kigger lidt ned til 4 Otto og nummer 9 Sir Christian, der sidder på 5. pladsen. Arbejder godt nede bagfra, gør nummer 7 Merkur nu, der er ved at få det lange ben for os der, men der er også et arbejde, der skal lukkes, og det kan den. Foran fortsat Evelina Rønlund på nummer 2 Too Ferry. Too Ferry førende før 5 The Terminator, 3 The Survivor, indenom kommer nummer 9 Sir Christian. Sir Christian fremme i 3. position er med avancement for øje. Fortsat nummer 2 Too Ferry. Too Ferry sammen med 5 The Terminator på de 2 første pladser. 3. pladsen 9 Sir Christian, men nu kommer de fra alle hold nede bagfra. Både nummer 7 Merkur og 6 Hampton Roads, men der er fortsat nogle længder at plukke. Sir Christian er gået frem indvendigt ved rails, ser det ud til for det er det nummer 9 Sir Christian, 2 Too Ferry. Kamp om det bliver der aldrig foran. Den er helt overlegen i Sir Christian. Kamp om anden 3. plads ind over målstregen.